Hvad laver vi? Du skal finde noget. Nej, hvor er du dum. Vi skal ikke gryde. Jeg skal tisse. Jeg skal også tisse. På gulvet. Det gør det. Jeg både. Det er en dårlig vej at gå. Ja. Jeg skal tisse igen. Det er langt stykke ret meget. Jeg føler mig ligesom den der kameramand. Kom her. Lad ham nu med det. Lad ham nu. Nej, hvad er det? Au! Du kan jo ikke komme ind igennem din busk. Der er jo edderkopper. Au! Help! Det er så fast. Nej! Jeg har ikke været med! Ej, hallo! Jeg har ikke været med! Ja, det er bare... Du er selv udenom det. Jeg har fået besked på, at jeg skulle gå rundt og filme. Det er det, jeg gør. Jeg er copyright på mit eget sjæl. Nej, det kan man ikke have her. Hallo? Det var noget røgn. Er det sprøjtet for mig? Lad være. Jeg står og fået op her. Må jeg stoppe filmen?